op foran kroppen og præsenteret, ja. Dronningen hilser på fanden. Og soldaterne, de ser til højre, men i det dronningen går forbi dem, skal de faktisk dreje hovedet og følge hende med øjnene. Mens officererne skal gøre honør med deres sabler. Politiets detachement, vi lige så her. Politiet har jo også haft mange tusind betjente udsendt i forskellige missioner. Ofte er det jo ikke kun en militær opgave, der skal løses derude. Der er jo også et samfund, der skal bringes tilbage på fode. Hvor danske betjente har et godt omdømme for at kunne deltage i det. Ja, især er de blevet pustet op i Afghanistan her for nylig. Der er kommet en del ned. De har både en træningsmission nede på et politiakademi i hovedstaden Lashkar. Og de har flere hold, der træner oppe i Gereshk, hvor de træner det lokale politi.